Alle vores ansatte har en baggrund enten i landbruget eller de grønne erhverv, eller har en stor, dyb passion for det, de har med at gøre. Vi har en god energi på holdet, og det synes jeg og håber, at vores kunder også kan mærke. I Land og Fritid der har vi tre hovedbrands, som er private label produkter. Nogle vi selv har udviklet, nogle vi selv producerer, og nogle hvor vi selv står, kan man sige, for hele fagligheden, kan man sige, omkring. Og det er i høj grad båret af et passioneret team. Alle bidrager til den fantastiske udvikling, vi har været igennem.